Det er Christian. Hej. Ja, jeg er her nu. Jeg landede i morges. Hva? I bad? Ja, jeg er barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Jeg siger, jeg er barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Ja, jeg har det godt. Lige nu går jeg og kigger på markerne. Mit fædreland. Det er sgu smukt. Jeg får helt lyst til at flytte hjem igen, men det får nok sine problemer. Jeg siger, det får nok sine problemer nu. Ja, men jeg skal nok klare det. Ja, det bliver vel chokerende. Hvad? Du falder ud. Okay, hej. Hvad fanden, det var sgu da min bror, mand. Det var sgu da min storebror. Hvorfor helvede siger du ikke noget, mand? Hva? Som om jeg så ham, nå, altså. Du må ordne alting selv her, mand. Hvad fanden, Christian, mand, hva? Det har kæft, mand. Har du set det, Kasper? Han har kræftet mig gået hele vejen fra Paris, du, bror, mand. Nej, jeg er bare gået fra stationen af. Hej, hold kæft, mand. Hej. Jeg nakker nu, eller hvad? Hip, hip, mand. Jeg knipper dig kraftedet, mand. Hold kæft. Du er lystig, mand. Ej, det var da kraftedet mig længe siden, hva'? Er du sindssyg, mand? Hvordan går det? Hvad er jeg giver dig sgu lige lift. Så hop lige ud med jer, unger. Jeg giver lige Christian lift. Vi kan sagtens være der alle sammen. Kom ud med dig, Kasper. Kom nu med det. Ja, kom nu. Ik? Kom så. Ja, så. Sæt dig foran. Jeg går bare det sidste. Ej, hold da kæft. Vi skal sgu have en snak. Vil du have, vi skal gå hele vejen? Hvad er der, mand? Fanden tror du, vil du have, vi skal gå hele vejen, mand? Hold da kæft. Hvor er min bror, mand? Nu må du æde med mig og holde op, mand. Ikke ja, kraftigt, mand. Selv. Må du tage hjem, mand? Ja, mand. Hold din kæft. Slap nu af, mand. Hey. Er kommet? Ikke nu. Hallo? Lars, hvad er du? Lars. Lars. Okay, Mads, prøv at høre. Jeg har det sådan lidt svært med nyansatte, du ved ikke, men okay, nu ved du det. Så no, no. Hvem tror du, vi er? Det her, det er Christian. Det er min bror. Han har 2 restauranter i Paris, ikke? Og jeg har sådan en lille bistro i Sydhavn, ikke? Nå, okay. Vi er vokset op her, så vi ved godt, hvem vi handler kunder og sådan noget, ikke? Og hvis du er en rigtig god receptionist, ikke? Så holder du lidt øje med, du ved, hvem er gæsterne, der er hvem, ikke? Og så giver du også værelse nummer 9 og nummer 19, ikke? Og så klapper vi Kaj til den gamle. Ja, men du står ikke her på listen. Hvad for noget? Prøv at kigge en gang til. Jeg tror det. Michael Klingefeldt Hansen. Jeres far har sagt til mig, at Michael ikke er inviteret. Ja, jeg ved godt, hvad det er. Okay, Mads, prøv at høre. Lars, ikke? Ja, Lars. Det gik lidt amok sidste år, ikke? Jeg blev skidefuld og sådan noget, ikke? Og så når jeg drikker, så går det lidt amok og snapser for meget. Når jeg drikker, så knalder det lidt ud, ikke? Vi må finde ud af et eller andet. Jeg har fandme min familie med det hele, ikke? Ja, Michelle er jo også, så... Ja, det ved jeg ikke noget om, det der. Jeg vil bare gerne vide, om der er et værelse, eller om der ikke er et værelse. Der er ikke et værelse. Så vil jeg godt tale med min far. Det er nu! Ja, men han er ikke kommet hjem fra jer. Så må du kraftedeme se at finde ud af et eller andet. Det er ligesom dit job, er det ikke det? Hva? Lars, find bare et værelse. Jeg skal nok snakke med far om det. Okay, prøv at høre. Hvis nu du tager et af de små værelser dernede, ikke? De bliver aldrig brugt. Nummer 3 og nummer 1 dernede, ikke? Kan du give os et af dem, så er det fint. Skal du gerne nøgle? Nå jo. Ja, jeg må stå et eller andet sted der. Er vores søster kommet? Thank you.
nu. Gider du ikke høre lidt hurtigere? Det er min fars fødselsdag, forstår du. Han bliver 60. Alle de der mennesker, du kan se, det er nogen, som jeg skal modtage, så det kunne være meget fedt, hvis du gad at køre lidt hurtigere. Var det Nadine, du hed? Ja, jeg hedder Nadine, ja. Okay, Nadine. Prøv at høre her. Hvis du kører en lille smule hurtigere, ikke, så giver jeg dig mit telefonnummer. Okay, jeg er klar. Hvad laver du her? Hvad fanden er du nu, mand? Ja, hvis du ikke kan komme til din søsters begravelse, så kan du da komme til din fars fødselsdag, vel? Og da, jeg synes ikke, du skal blande dig, vel? Når du selv kommer for sent. Ved du hvad? Jeg blander mig ikke, hvad du laver. Du vil blande mig i, hvad du ikke laver. At du ikke kommer til din søsters begravelse. At du ikke ringer til mig på min fødselsdag. At du ikke betaler de penge tilbage, du skylder. At du ikke interesserer dig en skid for andre mennesker end dig selv, Michael. Det er det, jeg blander mig i. Du begynder hun fandme også, mand. Det gider jeg ikke mere. Nu tager jeg hjem, du. Christian, jeg gør. Det er en rigtig god dag, du. Har du min cykel, eller? Jeg gider ikke stå og høre på hendes pis, mand. Nej, sig nu stille, ikke? Og I... Kom nu, Helene. I har snakket om det der før, ikke? Ja, sig stille. Åh, hvor er det godt sagt, mand. Ligesom Christian, du er rigtig dygtig, hva'? Hvad er det der? Kom nu. Kom nu. Sig nu stille. Ja, sig nu stille. Jeg vil forstå, bror. Sig sammen som Christian. Du er så dygtig. Ja, det er så mange gange. Ja, ja, ja. Så. Sig nu stille. Du må dytte mere. Ja. Dyt, hvis det kan føre. Ja, det er hans kone. Det er den ene af sønnernes kone. Ja, det er jo Mette, der går også. Og rig frap og råb. Hvor gør det? Og du får ungerne til at holde deres kæft, ja? Ja, tig stille, børn. Så nu er vi der. Opfør jer ordentligt. Det gør man altså ikke. Det er din søster. Nej! Ja, vi er godt, det kun er 10 år, ikke? Men alligevel er det dejligt. Tak. Velkommen. Tak skal du have. Tak skal du have. Velkommen. Hej, du skal. Hov, kom her. Hej. Og tak for en mad. Hej, hej. Tak skal du have. Det var rart at se dig igen. Ja. Er det ikke varmt? Jo, det var det. Ja, tak for sidst. Det var så dejligt. På en varm tur. Ja, det var så godt. Hold op. Jeg skal lige op og pakke min kone. Nå, nå, min bæst. Velkommen. Hej, hvor er det skønt. Ja, det er flot, ikke? Velkommen. Velkommen. Hej, hej. Din far har bedt mig være toastmaster, ja. Okay? Ja. Velkommen. Kender du Lise? Hvordan går det med drengen, hva'? Ej, det er trist. Det er det og vejret. Jeg ved ikke, om jeg kan klare det. Prøv ind og få en bajer. Hej med dig, du. Tak. Du ligner dig selv, du. Tak skal du have. Ja, det må jeg nok sige. Tak, velkommen. Jo, tak for det. Velkommen. Tak skal du have. Hvis vi fortsætter ind i forstuen, så møder vi Helge der. Glimmer du. Goddag, stjer. Velkommen. Hej, Christian, skat. Hvor var det dejligt, du kunne komme alligevel. Hej, mor. Hvor ser du flot ud. Ja, ja, min undskyld dreng. Med alle gæsterne er altså kommet nu. Godt. Gå nu ind til din far. Han sidder og venter på dig. Ja. Og husk at sige tillykke til ham. Dag, far. Tillykke med fødselsdag. Tak skal du have. Vi står og venter derovre alle sammen. Ja, sæt dig lige ned. Jeg har noget vigtigt, jeg gerne vil fortælle dig. Det er klart. Du sæt dig lige ned. Kom. Sæt dig ned. Vil du have en kold her med? Nej, tak. Ja, det er temmelig vigtigt. Det er noget, jeg godt har tænkt på i flere dage. Ja. Nu skal du høre. Der sidder to luder i en togkupé. Du skal ikke sidde der og grine af din gamle fars ovenkøb på min fødselsdag. Hvad bilder du dig ind? Altså, det må jeg fortælle til mor. Det bliver jeg nødt til. Vi venter kun på jer. Ja, tak skal du have. Han sidder her og griner mig lige op i mit åbne ansigt. Christian, det må du da ikke. Jamen, vi kan også godt sidde her og fortælle vittigheder, mens alle sammen står og venter derovre. Ja, ja. Gid være med dem, Lars. Nu har jeg lyst til at sidde her og sludre lidt med min ældste søn. Hvordan går det? Det går godt. Vi er jo
prøver ind i Lyon for tiden. Og... Jo, jeg kan godt læse, min dreng. Jeg synes, du klarer det flot. Det gør du ved, du er dygtig. Hvad med hende veninden, der altid ringer mig? Kan du ikke få nogle børn med hende og så flytte hjem? Nej. Hun skal have et barn med en anden, og det er bare en veninde, jeg har. Nå, jamen, så find en anden og flytte hjem til os andre her. Jamen, jeg er ved at blive ældre nu. Jeg vil gerne have familien samlet omkring mig. Så er der også det med mor. Hvad er der med hende? Hun er ved at blive træt af mine vittigheder. Ja, det forstår jeg godt. Hvad mener du med det? Det forstår du godt. Hvad er der vejen med mine vittigheder? Hvad? Der er ingen respekt mere. Nå, fortæl mig nu. Hvad? Hvordan går det? Har du fundet en pige? Det har jeg spurgt om. Kom nu. Ja, vi kommer nu, min ven. Kom så, min dreng. Lige en ting. Christian, tror du, jeg kunne få dig til at sige et par ord om din søster i aften? Jeg kan ikke klare det, så står jeg bare og flæber. Hva? Jo. Jeg har skrevet noget. Har du det? Det var godt, dreng. Det var godt. Det er Michael, der er kommet. Ja, Michael? Nå, jamen, så må jeg lige slå med ham. Jeg tror, Christian er klar nu. Hør, Michelle, min pige, sig mig en ting. Er du gift? Hva? Nej. Jeg tror, du skal spørge en anden. Ja, det tror jeg også. Nå, det er sandt. Det var min anden søn. Ja, men det må du undskylde, min pige. Jeg skal nok snakke med ham. Hva? Er du 17 år? Jeg skal lunde i bad. Jeg må ikke lunde i bad. Hælge kan være lige nu! Hurra! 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 Hvor er suset fra Roskilde Fjord? Til dem herne, ikke? Det bliver en hemmelighed. Det bliver en hemmelighed? Ja. Men jeg håber, I har været ude og få... Som det plejer at være. Hører du efter? Mm. Godt. Det var så... Det var tredje gang, at vi flyttede ind til København, ikke? Men så flyttede Bettina H. med ham i stedet for. Bettina H.? Ja. Men så er jeg bare her, ikke? Det var også meget godt. Vi var på anlægget i går. Det var Michael fået mit værelse, og så har jeg fået det værelse, hvor min søster døde. Det synes jeg er sådan lidt, nej, det er okay, ikke? Det er bare bedre at give til Christian i hvert fald. Nu får det bare dårligt, de var jo tvillinger, ikke? Men så har jeg dækket det hele til. Jamen, en ting er, at man ligesom ikke vil snakke om det, men lige om at dække det hele til, det synes jeg simpelthen er for åndssvagt. Prøv at se. Ja, sgu da jo hyggeligt, altså. Ja, det kan jeg godt se. Så det er virkelig spøgelsesagtigt. Jeg tror heller ikke, hun vil bryde sig særlig meget om det, hvis du forstår, hvad jeg mener. Men altså, kan vi ikke bare tage længeren af, og så rokere lidt rundt på møblerne, og så flytter jeg ind hos hende? Det vil jeg godt. Jamen, jo, det vil udmærke. Okay. Det var herude, det skete. På badeværelset. Ej, måske er det bedre, hvis jeg alligevel finder et andet rum, hva'? Nå, ja, vil du gerne det? Nå, men det er bare fordi... Jeg får virkelig en dårlig fornemmelse af det her. Hun er ude på badeværelset. Nej, hun er død. Ej, jeg kigger lige. Ej, jeg synes, vi skal gå.
Hey, Mette. Jeg kan ikke finde den. Kom. Har du set de taskerne? Jeg ved ikke, hvad de sko er. Nu må du finde dem. De skal ligge i en af taskerne, ikke? Jamen, jeg har kigget i den der. Ja. Tag den nu roligt, Michael. Det er nok værre. Prøv lige at høre. Jeg kan ikke gå ned i de her brune sko. Min far flipper fuldstændig ud, ikke? Nej, Michael. Jeg ved det godt. De ligger her et eller andet sted. Ja, hvor? Jeg har kigget over det hele, mand. Jeg tror sgu, jeg har glemt dem, du. Det siger du ikke, det der. Er der mad? Okay. Så tager du hjem efter dem. Vi skal ned om 2 timer. Du tager ned, så må du tage bilen og se hjem efter dem. Er der med? Nej, nu holder du fandme op, Michael. Hvad er der nødt til? Jeg skal ikke gå ned til min far, mand, i strømpesokker, mand. Jeg skal tage hjem nu, mand. Han må jo kraftedme holde op med, hvad fanden tror ikke din mor og far vil tænke, mand. Jeg ved ikke, hvad der kan, hvad der kan, mand. Hvad der er? Jeg går ikke til fest med de her sko. Jeg er fuldstændig sindssyg, mand. Hvad med, at du pakker dine egne ting, hva'? Ved du hvad, jeg har pakket til dig, jeg har pakket til mig, jeg har pakket til ungerne. Og så vil du have, jeg skal bare ligge fuldstændig timers ret. Hvis du er så fuldstændig utilfreds altid, så gå ind og tag din kuffert og pak dit lort selv! Nu skal jeg kraftedeme sige dig noget, du! Det er dig, der pakker det her tøj! Og det er det med isen, Tom! Nu har du råd op, Michael, for helvede! Og find ud af, hvor det helvede de sko er! Det er skyld, jeg er pisse ligeglad! Du pakker bare det der! Sige jer, når jeg siger det til dig! Jamen, så har jeg været... Så har jeg været nede hos konditoren noget tid. Jeg skal faktisk lave desserten til i aften. Hvad betyder det her? Pil opad. Op. Gider du ikke at kigge det op? Hvis du lægger dig ned i badekarret, så nogle gange, så kan man se, om der er noget. I badekarret? Kan du lægge mig ned i badekarret? Ja. Der er til lige super af. Hvad skal jeg så lægge mig ned? Bare læg det ned, så du ikke kan se noget, der er deroppe. Og kig grundigt efter op i loftet, om du kan se et eller andet tegn, eller en lille pil eller noget. Ja. En bølge, eller en fisk, eller en fugl, eller sådan. Langtarm, det går fandme ikke, altså. Ah, det var nogen skyld. Jeg har lige strøget den her, altså. Ja, det var bare lige vise, det var nogen skyld. Hvad, skal vi ikke lige... Skal vi lige ligge os ned 5 minutter? Skal vi ikke ned til fest? Vi bliver nødt til lige at ligge os ned 5 minutter, ikke? Der er en fisk. Se, det betyder plan, det betyder nede. Jeg tror ikke, jeg forstår den der lang. Nå. Ej, det er mærkeligt. Det er fordi, hun har altid tampen brænder. Det er tampen brænder. Kom så. Sæt dig. Prøv at tjekke det over ved det andet bælte. Kigger derovre. Åh, det er næsten ikke bære det. Det er sgu snart den eneste, der stadigvæk render rundt hernede i. I flyver bare alle sammen rundt i Paris og alt muligt. Du kan da ikke, slet ikke meget. Nej, det må du altså også undskylde. Tag med det her. Tak. Du skal bare sige til, hvis jeg skal gå, ikke? Skal du ikke have et bad? Jo. Der er en pil igen. Okay. Og der er en pil igen. Det er da ikke lige det. Op. Hvad skal jeg? Knap op. Se, jeg har altså stadigvæk en rigtig god røv. Skal den bare ud, hva'?
Hey, derop. Prøv at se. Nej, det er på den anden side. I deroppe ved lampen. Deroppe, den sidder, lampen sidder fast. Kære den, der finder det her brev, du er nok. For satan! Der står ikke noget. Mette for helvede, mand! Hvad skete der? Ej, shit! Ja, der kan ligge alt det sæve her, mand! Ej, hvor er det irriterende, mand! Michael, for fanden, yes, man. Altså! Hvorfor fanden er der sæve ligge og flyde her, mand? Det er ikke mig, der har lagt det, der har flydet. Det skal da være selv, der har brugt det, mand! Ej, for helvede, mand! Slå den. Ja, god fanden slog jeg mig da, mand. Nej, der er nok... Du ved, der har altid været spøgelse her i huset. Der står ikke noget. Ja. Det er fint. Jeg vil gerne bo her. Det. Det vil jeg gerne. Tak for din hjælp, ikke? Ja, ja. Nej, bliver du rigtig forskrækket? Nej, overhovedet ikke. Nej. Lidt? Undskyld. Tak for hjælpen. Ja, ja. Hvorfor fanden ligger der sæb derude, mand? Det er sgu da ikke mig, der har lagt sæben derude og flyde. Det er sgu da dig selv, mand. Jeg har sgu da ikke lagt nogen sæbe derude, mand. Det er sgu da dig, der har brugt den, mand. Hvor er min underhylde af? Det ved jeg ikke, hvor din underhylde er. Det kan være, det ligger derovre alt. Så du må sgu da selv lige holde lidt styr på dine ting. Det er sgu da ikke din babysitter, vel? Og nu kæft, mand. Hey, altså. Ved du hvad? Så nu er det kraftedeme røget ned til lort derude, mand. Må du kraftedeme se at få sat det op igen, du. Gud, hvad jeg der er, mand. Jeg tænker på, hvor underligt det er med dig, Christian. Du har altid været den vilde op og slås og alt muligt. Nu er din bror, ikke? Nu gider du ikke engang gå og se min flot pige mere. Det er fordi, du synes, jeg er for tynd. Christian? Christian? Det kan gå ved her ned. Jeg sætter ned i pejsestuen om 5 minutter. Fanden så hun ikke lige skub, mand. Du er nogen tog. Dag, min dreng. Dag. Ja, det må blive en anden gang, for nu skal vi til bord. Ja. Men jeg er blevet bedt om at spørge dig, hvad din interesse er for logen. Ja, nu i mine øjne ligner du ikke ligefrem en logebroder, det må jeg sige. Men Christian har lavet Preben forstå, at din forretning går så godt.
Og da Christian ikke er interesseret, så kan du forvente at blive spurgt, om du vil indtræde i frimurerlogen. Men det er jo om at komme ind nu, fordi det er en stor foretræning. Ja, ja. Så vil jeg meget gerne ind i varmen der. Det kan jo give noget andet. Vi må se at få dig lidt videre. Ja. Men først og fremmest skal du opføre dig som et normalt menneske i aften. Ikke? Hold fingeren fra hende der, hvad hun hedder. Michelle. Ikke sandt? Er det forstået? Jeg vil gerne have, hvis du ligesom kunne svæve lidt over vandet i aften og sørge for, at festen den kommer til at glide godt. Ikke? Tror du, ja, du kan klare det? Ja. Hey, kan vi ikke lige give ham noget at drikke? Ja, tak. Skøn jer lidt, ikke? Tag lidt sammen, ikke? Jeg har du noget at drikke? Nej, men det er jo... Hey, jeg skal lige have noget at drikke her. Ja, hvor er det? Har du noget at drikke? Ja, det har du. Jeg synes lige, vi skulle tale sammen. Skål. Jeg kan ikke noget til det. Skam godt. Ja, det var godt. Men jo. Men jeg har jo tænkt på at sige et par ord i aften. Ja, det tænker jeg nok. Ja, men det bliver ikke noget for små piger. Nej, det skulle nok fylde mig ind. Har du faldet i søvn? Ja. Sover du ikke for tiden? Kun sammen med dig. Ja. Det er en stor ære for mig at være toastmaster i aften, hvor familien Klingenfeldt Hansen med sæt værnlig overdådighed byder til selskab. Mit navn er Helmut von Sachs, og til dem, som ikke kender mig, jo, ich bin aus Deutschland, Köln, Ruhr, die Stahlwerken. No. Og også Helge er et stahlwerk. Still going strong. Helge, mein Freund, mein dänisches Vater, ordet er dit. Ja. Når jeg ser jer, så er det ligesom, at jeg erindrer de år, der er gået meget tydeligt. Og alt det, der er sket for os. Nu er jo det at blive 60 år, vel ikke noget enestående. For mig er det, som var det i går, at de sidste forhandlinger gik på plads for overtagelsen af det enestående sted her. Så var det dog helt tilbage til sommeren 71, da den lille familie begav sig op ad trapperne herude. Min elskede hustru, Helene, Michael og tvillinger. Og tvillingerne parat til at indtage disse smukke bygninger. Det. Vi var så fuld af forventninger om, hvad... Nå ja... Jeg stopper her. Jeg stopper her og håber, vi må få en dejlig fest sammen alle sammen. Lad os så få noget at spise, ikke? Forret, klar! Okay. Thank you.
Nå, det var en dejlig tur, var det ikke? Nej, det var meget varmt i bilen, det var det. Men vi har da airconditioning i bilen, vel? Jamen, du ved, så bliver man sådan helt tør i munden, og det er da ubehageligt luft, man får af airconditioning. Nå, det var det. Nå. Og børnene er med af det hele. Ja, og det er så færdigt. Ja, det er det. Nå, jeg skal lige. Skal jeg have citron, hvad? Citron. Ja. Hun lavede det, hun lavede det våd, ikke? Nok fordi hun er, hun er spildt eller et eller andet. Ja, så begge der. Hvad er det, du hedder, min pige? Jeg hedder Mette. Åh, oh, ja. M-A-T-T, Mette. Ja, rigtigt. Det er godt, hva'? Jeg siger, det er en hummersuppe. Nej. Er det ikke dejligt? Det er laksesuppe. Er det laksesuppe? Jeg synes, den smager mere hen efter hummer. Men den smager da godt, suppen. Ja, tomatsuppe. Nej, det er ikke tomatsuppe. Nej, det er hummersuppe. Ja. Ja, hummersuppe. Skål, mamma. Ældste søn holder tale. Morten. Klokken er lidt i syv, og... Jeg vil gerne udbringe den første skål. Det er min pligt som den ældste søn. Ikke sandt, Helmut? Jo. Men allerførst vil jeg gerne holde en lille tale. Jeg har skrevet to taler. Bare. En er grøn, og en er gul, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. Den ene er grøn, den anden er gul. Jeg vælger den grønne. Den grønne er et interessant valg, må man sige. Det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Se, jeg var ganske lille, da jeg flyttede her til godset, og jeg tør roligt sige, at det var en helt ny tid, der mødte os dengang. Vi havde al den plads, vi kunne ønske os, og al den ballade, vi kunne lave på al den plads. Dengang var der restaurant her, hvor vi sidder og spiser, og jeg kan ikke huske, hvor mange gange min søster Linda, som nu er død, og jeg, vi legede herinde, og jeg kan huske, for mange gange, hun puttede noget i maden, uden at gæsterne så det. Og når vi så sad her i vores skjul, så begyndte Linda altid at grine, og hun havde jo det mest smittende og mest hjertelige grin, man kunne forestille sig. Og der gik jo gerne en 2 sekunder, så sad det begge to og skraldgrinede, og blev selvfølgelig opdaget. Det er klart. Men der skete jo aldrig noget, nej. Det, der viste sig at skulle være meget farligere, det var, når far skulle i bad. Jeg ved ikke, om I kan huske, at far skulle altid i bad. Når han skulle det, så tog han Linda og jeg ind på hans kontor først, sjovt nok. Der var lige noget, han skulle ordne først. Og så låste han døren og trak persiennerne ned og tjente noget lys, fint skulle det være. Og så tog han skjorten af og sine bukser, og det skulle vi så også gøre. Og så lagde han os på den grønne briks, som nu er smidt ud, og voldtog os. Udnyttede os. Seksuelt havde sex med sin kære små. Her for et par måneder siden, da min søster døde, gik det op for mig, at Helge var en meget renlig mand, så tit som han gik i bad. Og jeg tænkte, det ville jeg dele med resten af min familie. Det var både sommer og vinter og forår og efterår og morgen og aftenen. Og det skal de da vide om min far, tænkte jeg. Helge er en renlig mand, og vi er jo samlet her i dag for at fejre Helge på hans 60-års fødselsdag. Der er nogen, der kan. Tænk sig at kunne leve sådan et langt liv og se sine børn vokse op og for Michaels vedkommende børnebørn. Nå, men nok om det. Vi er jo ikke kommet for at høre mig tale resten af natten. Vi er jo kommet for at fejre Helge på hans 60-års dag. Og det synes jeg, vi skal gøre alle sammen. Så tak for de mange gode år. Og tillykke med det. Vi har ikke noget at drikke, men lad os få noget i glasene. Ja.
Christian. Du var jo den første. Men nu er min tur. Else. Du har fødselsdag i dag. Det er Helge. Hvad siger han? Helge. Det er Helge, der har fødselsdag i dag, pappa. Sådan er Helge. Du har fødselsdag. Og det er jo godt. Du er jo med årene blevet en stor dreng. En dreng, der godt kan tåle at høre en historie fra de syv have. Godt, pappa! Det er fandme så god nummer. Jeg husker en gang, da Helge var en ung knægt. Kom han til mig og sagde, at han havde besvær med at få damer. Kim? Kim? Christian. Hej. Jeg skal nå et fly. Jeg har dårlig tid nu, men det var... Hold, stop. Må jeg interessere for min barndomsven? Christian. Christian, det er... Ja, det kender de fleste af dem. Hej, Christian. Ja. Hej. Christian, hvordan har du det? Jeg har det godt. Du har det godt, siger du. Tillykke, Christian. Nu har du holdt din tale, og så tager du hjem. Så er slaget tabt. Der er ikke sket en skid. Slut. Er du fuld? Ja, ellers kan jeg ikke lade med, det ved du godt, ikke? Hvor lang tid har vi egentlig kendt hinanden? Hvor? Kim, jeg er nødt til at spørge. Er det ikke siden første klasse? Vi ser læber sammen. Lige siden har jeg ventet på det her. Jeg synes ikke, at du bare er. For din far, som trækker løg imellem jer. Men dig og din søster. Glimrende indledning på din tale, jo, det med lodtrækning, ligesom din far gjorde. Hvad er det, du vil, Kim? Undskyld, jeg afbryder din tale, farfar. Jeg vil bare lige sige, at jeg håber ikke, at nogen af jer tog det, som Christian sagde, alvorligt. Altså, han er min bror, og jeg holder virkelig meget af ham. Jeg elsker ham. Men det, han sagde, det er selvfølgelig ikke rigtigt. Det skulle jeg nok være den første til at vide, ikke? Og så undskyld, jeg forstyrrede farfar. Det var bare, fordi jeg fik sådan et chok. Undskyld, ikke? Nu her klokken 7:15, ikke? Så kommer din far herned og giver mig en tid på hovedretten. Så siger han, jeg tror sgu, det kan lide mand, som han plejer at sige. Så får han en gammel dansk, og så er alt veldig gammel. Bare giv mig 2 minutter, så skal du se. Nå, er du her? Jeg troede det. Kom her. Lad mig få en gammeldans til mig, min søn. Ja, tak for det. Ja, det smager glimrende. Tak. Det var fint forret. Jeg troede, de kunne lide det. Tak. Ja, fint. Tak. Ja. Altså. Nå, du ikke. Det smager sgu godt. Det smager godt, det er mig. Ja. Ja, jeg tror, det smager godt. Tag selv ind og stille flasken væk. Kom lige med mig, jeg vil godt lige snakke med dig. Bare et par ord. Hun har 4 øjne. Vi kører. Nå, hvordan har du det? Jeg har det godt. Ja, så. Ja. Er du sikker? Nå ja, så forstår jeg bare ikke noget. Der må være noget galt med min hukommelse, men jeg er jo også ved at blive ældre. Hvad mener du? Ja, det der, du taler om, det kan jeg slet ikke huske. Du må hjælpe mig, Christian. Hvad var det, der skete? Nå, det må jeg også undskylde. Det er sikkert mig, der husker forkert. Det... Nej, nu må du ikke stå undskyld, så bliver jeg først rigtig bekymret for dig. Nej, men det skal du ikke være. Jeg var der rundt på gulvet for tiden, du ved, for meget arbejde. Og det med min søster. Nej, bare glem det. Ja, for det, du taler om der, det er jo kriminelt. Det er et meget alvorligt sag. Så må vi være færdige på tiden. Nej, det skal du ikke. Altså, det er jo ikke noget. Bare glem det. Jeg mener, det skal du ikke tænke over mere. Jeg sover bare lidt dårligt for tiden, og har lidt mærkeligt. Bare glem det. Undskyld. Går det godt, dog? Ja, det går fint. Ja, det er fornuftige folk. Der skal mere til at ryste dem. Ja, det må du ikke tænke på.
Kom godt hjem, min dreng. Jeg var glad for at se dig. Ja, de sidder og venter så. Helge, du har jo fødselsdag i dag. Og jeg er jo efterhånden blevet en stor dreng, som nok kan tåle at høre en historie fra de syv have. Jeg husker en gang, da Helge var en ung knægt, kom han til mig og sagde, at han havde besvær med at få daber. Er det rigtigt? Så sagde jeg også til ham, hør nu her, knægt. Du skal bare købe en bagekartoffel og putte den ned i dine badebukser og gå ned til søen til sommer. Så kommer de rendende alle sammen. Så blev det jo sommer. Hvad tænker du? Mig? Ja. Jeg ved ikke rigtigt, hvad man har tænkt sig. Og så kommer knægten helt ulykkelig og siger, at det var blevet meget værre. Der var ingen, der ville snakke med ham. Jeg siger, det forstår jeg sgu godt, knægt, for du skal sgu putte kartoflen foran mig, ikke? Pia, jeg skal lige snakke med jer, ikke? Michelle, du kommer lige her. Pia, du kommer lige her. Jeg skal lige snakke med jer. Vi stjæler deres bilnøgler. Slut. Hvad? Os? Mm-hmm. Okay. Det er Christians tur i aften. Folk skal ikke hjem nu. Slut. Nu skal det kræfte dig med hele menuen. Jeg tror altså ikke, han har tænkt sig at sige mere. Jeg tror, han har sagt undskyld. Ja, ja, det er godt, mamma. Bare vent og se. Lad være med at sige noget til de gamle drenge. Jaterne, de har stadigvæk brug for deres pension, ikke? Afsted. Kom. Nu. Han må altså ikke kunne se, at vi har været her. Nej, nej, nej. Det kan de heller ikke. Vi kigger bare stille og roligt. Jeg har den! Godt. Videre. Er alt okay? Der er ikke nogen problemer eller noget? Nej. Nej, nej. Alt er okay. Ja. Bliver min bror sover, eller? Det er jeg ikke rigtig klar over. Nå. Kommer lige en taxa. Går lige ud og tjekker det. Hey, Charlie Brown. Du er vist kommet helt galt i byen, hva'? Hold da kæft. Don't understand. Do you speak English? It's a private party. This private party and no guest. No guest. See. I'm on the guest list. I'm invited. Prøv lige at høre, kan jeg køre nu, eller hvad? Lige et øjeblik, du. Lige et øjeblik. Listen here. We don't need any music, you know? No trumpet. No trumpet. You have to go home. I give you 500. It was also for the taxi, you know? What? You go home now. No music here. Listen. I'm not here to play. I'm invited. Yeah. Okay? Okay. You're not Helena's brother, are you? Hold on here. Max, I don't know where my sister is from. I don't know. I'm not getting any of this. Hi. Excuse me. Hi. Hi. How are you doing? I'm oh, so happy you came. Yes, I am. Michael, what are you doing? Let me know. He's trying to throw me out. Hey, hvad fanden laver du, hva'? Så gider du godt at skrubbe hjem til din datter, din værts, hos min lærer, Michael. Hvor er det kraftigt, man ikke har tænkt at slæve sådan en evkært med til fars 65-årige fødselsdag, hvor er det kraftigt, man har holdt op, mand? Forstår du ikke, at han er vortekold? En lærer, mand? Eller en evkært, vel? Slap af! Hey! Hvad sker der her, mand? Hvad sker der her, mand? Okay? Okay, du kan bare... Okay.
Artika, this is my mother. Hey. Welcome. Yeah. Hi. Nice to see you back. Yeah. Nej, mor, nej. Ham har du ikke mødt før, det var nemlig. Excuse me? It's nice to see you. Nice to see you. Yes, yes, bevares. Thank you. This way, please. Undskyld, jeg forstyrrer igen, men jeg er ked af, at jeg glemte det vigtigste. Vi er i dag, fordi min far har fødselsdag, og ikke på grund af alt muligt andet. Og hvis jeg ledte jer på vildspor før, vil jeg gerne gøre det godt igen ved at udbringe en hæderlig skål for min far. Så hvis I vil rejse op. Klart, Christian. Og tag et glas. Skål for manden, der dræbte min søster. Skål for en morder. Jeg må foreslå en rygepause. Hey, spiller du lige eller? Kom med. Spil det der. Okay. Christian, er du sindssyg? Christian, kan du høre, hvad jeg siger? Er du sindssyg, Christian? Sørg for, at ikke nogen går hjem. Der er ikke. Jeg er syg. Ja, han er fandme syg. De må vente nu. For sidste gang, jeg har ringet, og jeg har prøvet at rykke. Hallo, men der gider du ringe efter en vogn? Gider du? Lige et øjeblik. Nej, gider du bare ringe efter en vogn nu? Jeg kan ikke klare det. Hallo. Jeg lider i forvejen af stærk depression. Ja. Der kommer sgu ikke nogen taxa. Hent nu lidt. Nej, lad os spacere. Vil du være klog? Ja. Vi har, ja, det er ikke lang tid. Nu kom den danske sorgen, mor. Jeg gider lige ikke de familiefester. Ben, har du set vores bil, eller? Nej, ja. Så tager vi taxa. Ja, ja. Det er godt, at vi skal hjem nu. Ikke med nøglerne. Problemer? Jeg kan ikke klare det. Jeg er jo det fra mig. Det kan jeg ikke finde. Dut, dut. Der er stadig optaget. Dut, dut. Ventetiden vil være op til 11 måneder. Hold nu kæft. Må jeg tage med Kim? Hallo? Lars? Den tager dig bare helt roligt, ikke? Okay? Hvor så er de bilnøgler væk? Ind i ovnen. Ind i ovnen. Tag den der. Hvad er her? Er der ikke noget? Du er mindre i køsken. Hvor fanden er Michelle henne? Hvad? Michelle! Ikke, skat. Ja, kom ind for helvede. Mika, jeg vil godt tale med dig. Jeg vil også godt tale med dig. Du er blevet til at gå. Nej, vi taler sammen nu. Jeg ved ikke, om du er klar over med det, hvad der sker. Hey, jeg skal lige snakke med dig. Kom her. Kom så. Hvad er det? Ja, vi skal lige herind. Kom her. Skidt mig. Så, så. Rolig nu, ikke? Okay. Hvad fanden vil du, mand? Jeg synes bare, det er underligt, ikke? Hvordan du sidste år lod mig guld og grønne skove og besøgte mig midt om natten, ikke? Ja. I tide og utide. Okay. Og nu kan du ikke engang hilse. Okay, det må du prøve at høre. Det må du undskylde, ikke? Prøv at høre for helvede, Michelle. Jeg har min kone med, ikke? Vil du være din kone, ikke? Ja. Hun har sjovt nok aldrig nogensinde været så vigtig før. Du ved godt, jeg blev gravid, ikke? Hvad? Ja, men det skal du ikke tænke på, vel? Jeg har fået det fjernet, ikke? Jeg synes bare, du skal vide det. Prøv at høre. For helvede, det er min fars. Det er min gamle fars 60-årige fødselsdag, og det hele det går fuldstændig amok dernede. Hallo. Hvad? Nå, dag. Kontraktvind. Nå, for helvede. Ja. Nå, hvad fanden bor du her? Jeg er på vej ud, jeg er på vej ud. Ja, jeg har ikke set mine bilnøgler. Nej, det har kræfterne ikke. Jeg leder lige, ikke? Ja. Er I sikre på det? Ja. Jeg bliver deprimeret, hvis jeg ikke finder. Ja, det forstår jeg sgu godt. Ben, mand, for helvede, mand. Du daffer lige ned, ikke? Fedt nok, mand. Skide godt. Okay. Prøv så. Nu synes jeg, du pakker dine ting, og så tager du hjem, ikke? Og så får du, ja, får du din løn her. Er der med? Og så smutter du bare. Er der med? Du er fuldstændig lige så syg i hovedet som din far.
sige noget om min familie. Er du med? Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for, hvad? Og sat på ord? Sat på ord om dig. Et par ord om, hvor syg du var i din barndom. Hvordan du altid skulle ødelægge alting for de andre glade børn. Hvordan du stjal deres legetøj og brændte det, mens de så på det. Hvorfor kvaklede en sjæl, du altid har været. Du kan også fortælle om, hvordan din far og mor måtte tage til Frankrig. Og prøve at få dig ud af et nervesanatorium. Hvor du lå lige så syg i hovedet, som du altid har været pumpet op med medicin til stor fortvivlelse for din mor. Jeg kunne også sige noget om, hvor talentløs du altid har været med kvinder. Skønne kvinder, som du bare lod passere forbi år efter år, fordi der er så uendelig lidt mand i dig, Christian. Jeg kunne også holde en tale om dig og din søster. Hvad siger du til det? Sagde hun nogensinde farvel til dig? Christian, hvad? Nej. Var der et kort, et brev eller noget? Nej, intet. Det var der på en mærkelig måde til os andre. Og det var der måske nok en grund til. Ja, for du tog jo bare afsted fra det hele. Som sædvanligt. Du tog afsted fra din syge søster. Jeg husker Dane, hvordan hun altid spurgte til dig ved aftensmaden, hvordan hun får ind til telefonen hver gang den ringede, fordi hun troede, det var dig. Men det var aldrig dig, Christian, for du var som sædvanligt kun optaget af dig selv og dit eget syge sind. Og nu kommer du så her i aften og kaster smuds på den familie, der altid har villet dig det godt. Din mor synes, du skulle tage afsted. Hun vil ikke se dig mere. Men det synes jeg nu ikke. Nej, jeg synes, du skal blive siddende her og mærke, hvordan det er at spytte sin familie i ansigtet. Efter denne lille intermezzo pianissimo, der synes jeg, vi skal gå tilbage til bordet. I har behunger. Så værsgo, mine damer og herrer. Til bords. Jeg tror ikke, Christian, han har det særlig godt. Okay. Dyrkøtter Tarnberg kører. Kom. Skål, farver. Skål. Ja, det er det. Det var bare super duper tale, ikke? Du holdt det. Bum, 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 bum. Skal du se, Rafa, er der med? Skål igen. Ja. Pas på med det der. Jeg vil have salt og peber. Skål! Champagne. Ja, champagne. Det, jamen, det har jeg også. Og kaviar. Ja. Christian. Hi. My man. Can't be all that bad. I mean, by the look of the waitresses over there, it seems you're still a quite popular man here. I was getting to think that it actually pays to, like, drop a bomb the way you did, you know, in front of them. Get up, look around the room there. Got your uncles around and stuff. Then you say, Mom? Dad? You suck. Just
get through the night alive. All right. Such a morning. Good morning. Ja. Hvis Stærkens fødselar er min Danishes fader, så er Elsie min Danishes mutter. Vores allesammens mutti. Elsie, værsgo, ordet er dit. At give hende en hand. Helmut, og tak til jer alle sammen. For det er selvfølgelig derfor, jeg har rejst mig op for at sige jer, hvor meget jeg påskynder, at I er kommet i dag. Men naturligvis også for at sige et par ord og en tak til min mand, min Helge. Selvom det kan være svært, fordi jeg dårligt kan finde ord, der kan beskrive, hvad du har betydet og betyder for mig. Men med din livsappetit og med din uendelige omsorg for din familie, har du, Helge, givet mig alt, hvad en hustru kan ønske sig. Det har været 30 dejlige år. Tak. Og så synes jeg også, at jeg lige vil benytte lejligheden til at sige et par borgerlige ord til mine tre børn. For jeg synes, det er fantastisk at se, hvordan I har klaret jer. Især betragtning af, hvor små I engang har været. Michael, vores yngste, vores Benjamin. Ikke fordi vi har set særlig meget til dig. Du har været borte fra hjemmet, næsten siden du var helt lille. For først så var det kostskolen, og så blev det skoleskibet. Og så kom du på kokkeskolen i Schweiz, og... Nå ja, kok, det er du altså ikke blevet endnu, men det kan måske stadig komme. Men i hvert fald, så har du givet os tre pragtfulde børnebørn, som din far og jeg er så taknemmelige for. Og selvfølgelig også tak til din lille Mette. Helene, familiens ener. Det er du virkelig, Helene. Lige siden du kom hjem og fortalte din far og mig, at du havde besluttet, at du ville være sangerinde, og du havde meldt dig ind i VSF, tror jeg det var, har vi vidst, at du ville komme til at gå dine egne veje, og det har du så sandelig også gjort. I livet, som i dine studier. Og at du nu er endt i antropologien, det synes jeg er spændende. Selvom far og jeg måske begge to havde håbet, at det var blevet juraen. Men hvad du ikke, Helene, har oplevet og haft kontakt med allerede af fremmede kulturer og folkeslag, jamen det er slet ikke værd at nævne. I den forbindelse vil jeg gerne sige rigtig hjertelig velkommen i familien til Gonzales. Mor, han hedder Bartokai. Ja. Velkommen, Kai. Og så er der jo dig, Christian. Du har altid været noget for dig selv. Et kreativt barn. Sikke historier, Christian kunne fortælle, da han var lille. Og jeg tror altid, jeg har forestillet mig, at der ville blive en rigtig god forfatter ud af dig en dag, Christian. Da Christian var lille, skal jeg fortælle til alle jer, der ikke ved det, der havde han en tro følgesvend, der hed Snut, som ikke eksisterede. Men Snut og Christian, de var altid sammen, og de var enige om alting. Og hvis der var et eller andet Snut ikke rigtig brød sig om, jamen, så gjorde Christian det heller ikke. Og så var man ude, hvis det altså var en selv, det var gået ud over, og så var der ikke noget at stille op imod det. Men kære Christian, det er så vigtigt at kunne skelne mellem digt og virkelighed. Og det tror jeg egentlig altid, du har haft lidt problemer med at gøre. Jeg forstår godt, at du kan blive vred på far. Det er jeg også selv blevet en gang imellem. Men det er noget, man må klare på tomandshånd. Og at fortælle sådan nogle historier, som du har fortalt os i aften. Og det er lige meget, hvor spændende de så kan forekomme. Og det er de er spændende.
Det er måske alligevel lidt for meget af det gode. Christian, jeg tror, at Snut har været sammen med dig i dag. Og jeg tror ærligt talt, at jeg har gjort din far lidt ked af det. Derfor synes jeg, det vil være passende, hvis du nu rejser dig op. Og du må godt lade Snut blive siddende og giver din far en undskyldning. Men der går ikke noget af dig for at sige en undskyldning. Det er helt i orden, Christian. Christian, vil du godt rejse dig op? Kom så, Christian. Hvor kraft er man tager lidt sammen, ikke? Jeg er syg, unge mor. Christian? Ja, hvor undskyld jeg forstyrrer igen. Så i 1974 kom du, min mor, ind på kontoret og så din søn på alle fire, og du så din mand uden bukser på. Undskyld, at du kom til at se din søn sådan. Undskyld også, at din mand bad dig om at forsvinde, og at du uden tøven gjorde det. Undskyld, at du er så forløgn og forrøgnet, at jeg håber, du dør af det. Og undskyld, at I alle sammen er sådan nogle svin, at I bare sidder og kører på en hyggeligiske pis. Undskyld også, at din mand okay. I 30... Hvad er der med jer? Kom her. Må jeg gerne få lov til at færdig? Skovens dybe og stille ro, hvor sang og herre bo. Hvor sjælen lyttede mange gang til fuglens glade sang. Her er idyllisk Mor, vi tror fast i vidne. 1974 kom du ind på kontoret og så vi tager stiv pæk i hånden på mig. Lise, sæt dig for fanden da. Sæt dig lidt her. Kæmpe dig, Lise. Om det er syg. Han er ikke rask. Det er beklageligt, men mor, fortsæt bare. Stille fred i skovens ensomhed, og hjertets længsler tiger her, hvor fred og hvile er. Ned med ham! Kom nu ud med dig, mand! Ud med ham! Du pisser dig kraftedet mig ud, mand! Okay! Leif, lad nu være for helvede! Hvad laver du, mand? Det er min bror! Sådan. Gå nu væk! Ned nu med dig! Gå væk, kom! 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 Rejs dig, kom ind! Okay. Så slap på dig helt, du gør! Så slap på dig! Er du med? Kom væk! Slap af! Ikke den grej der, for helvede, det er min bror! Okay, kom! Væk med ham!
fuck skal vi gøre, mand? Ja, det vil jeg ikke ud i skoven mere, mand. Må det kraftedme at stoppe det her, mand. Så. Skal jeg det? Hvad fanden laver du, mand? Hvad fanden får dig til at sige sådan noget pis, mand? Hvad, Christian? Hvad sagde du, mand? Gå væk, mand! Stop af, Michael! Tak om! Gå væk! Tak om! I må sige, at jeg har... Tak om! Tak om! Ja, tak om! Stop af! Tak om, mand! Tak om, mand! Tak om! Stop af nu! Har du bundet ham? Ja, han... Lad være! Ja, jeg er færdig nu. Så. Så, rolig. Ja, kom så. Godt, så lad være. Rolig. Du stopper ikke, Christian. Emma. Leif, du har ikke smøg. Top lige smøg. Jeg går lige en runde. Vi skal lige have låst dørene. Ja, det skal du godt. Your brother, Michael. Gider ikke snakke med ham der. What? Don't. Hvad gjorde det ham, Michael? Helene, tag nu vildt roligt. Ja. Jeg har snakket med Christian. Han er så hjem, han er skideked af det. Er det rigtigt? Ja, han er. Bare roligt nu. Okay. Vi kan ind og snakke om det senere. You probably just, you know, tuck them to bed there, kiss them goodnight. Like the little brother you are, right? Er der nogen problemer med dig, eller hvad? Bitch. Hva? What? Hvad? Hvad siger du? Bitch. Hold op, Michael! Lad være, Michael! Lad være! Lad være, Michael! Lad være! Michael, lad være! Lad være, Michael! Hold fanden mig op, du går! Lad med! Lad være! Hold så op, for helvede! Lad være! Du holder også op. Lad være! Du holder dig væk! Hej, Mette Kim. Hej, Leif. Du, vi skal lige have låst bagdøren, du. Nå. Hvor er det, den er henne? Det er lige her, Leif. Kom. Det der vandet med ham, Christian, hva'? Ja. Jeg ikke begynder at slå eller sådan noget, vel? Jeg tror ikke, han kommer tilbage nu. Nej, nej. Hvad er det den vej her? Det er lige herinde, du. Det er jo vinkælderen. Ja, ja. Slut. Det er det lige der med det, Kim? Hvad fanden er det, du laver? Hvad fanden? Han blev slået inde? Ja, det er altså. Jeg kan ikke have de voldsmænd til at rende rundt. Kim! Nå, hvad er det? Hey Kim, hvor er Christian henne? Jeg ved det sgu ikke. Jeg er oppe og dupper det igen nu. Til at drikke nu. Michael. It's your brother. It's your brother. Hvad siger du? To your brother. Hvorfor rejser du dig ikke stille op og holder en tale, mand? Hva? What? You want a speech? I just saw how you do it. Don't tempt me. Fuck. Så, nu skal vi kræfte mig alle gang inden, ikke? Synger vi en lille sang, ikke? Jeg har set en rigtig lærmand, og han var så sort i hovedet som en tæer. It's a fucking racist song, you know? Yeah.
hovedet. Gider du ikke komme af mine tre år? Er du set Christian? Nej, jeg har ikke set ham nu. Han er taget hjem. Er det godt, han er taget hjem? Det er godt, han er taget hjem, ikke? Jeg går op og henter din tre år nu. Ja, jeg kan længere, end du tror, Helge. Klokken nærmer sig 10. Og om lidt skal der ske noget spændende. Som der står på Alfred Hitchcocks grafsten. Sådan går det, små uartige drenge. Og Helge, du slipper ikke for den Klingenfeldt Hansenske familietradition. Den store finale. I just want to go home. I just really want to go home. I understand. Hej med jer. Var I da ikke allerede ved at gå, vel? Jo, jeg tager hjem nu. Ja, hold nu op. Kom nu, Helena og Bartik. Hej, kom nu. Vi skal da have dessert. Ja. Listen, Helena. Yep. I know everything is going to be okay. You're going to have to trust me. I know. I feel it. Okay? Okay. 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 Yeah. You sure? I swear. Yeah. Yeah. Yeah.
Jeg elsker disse traditioner i familien. Som altid, når vi har danset rundedans i huset, så ligger der en sæddel på Toastmasterens glas med den hemmelige tale. Det gør der også i dag. En mand vil opfordre sin søster til at læse en brev for sin far. En brev. Ja. Jeg tror, at Helene er for generet til selv at komme i gang. Ikke sandt, Helene? Jeg synes i hvert fald, efter omstændighederne, at det er meget venligt af din bror at hjælpe dig i gang. Og det lader dig til, at vi er ved at få lidt ro i familien igen. Så lad os give Helene en hånd. Kom nu, Helene. Du skal ikke være generet. Kom nu. Michael. Bare lad, som han ikke er. Det er... Det er fra min søster. Kære den, der finder det her brev. Du er nok min søster eller min bror. For I er i hvert fald gode til tampen brænder. Tihi fnis. Jeg ved godt, at det må virke trist, at I sådan skal finde mig i et badekar fyldt med vand. Men... Det er nok ikke så trist for mig. Jeg ved, at I, mine søskende, er nogle glade og lysende mennesker. Og at jeg elsker jer. Og jeg synes, I skal lade være med at tænke på mig. Til dig, Christian, min elskede bror, som altid har været hos mig. Tak for alt. Jeg vil ikke blande dig ind i det her. Til det elsker jeg dig for meget. Og dig, Helene. Og dig, Michael, selvfølgelig. Din skøre rad. Min far er begyndt at tage mig igen. I hvert fald i min drømme, og jeg kan ikke mere nu. Nu skal jeg væk, og det har jeg nok altid skulle. Og jeg ved, at det ville formørke dit liv, Christian. Jeg har prøvet at ringe, men jeg ved, at du er travlt. Jeg vil bare sige, du ikke skal være ked af det. Jeg tror, der er lyst og smukt i det hinsides. Og jeg glæder mig faktisk. Men jeg er selvfølgelig lidt bange. Bange for at tage afsted uden dig. Jeg elsker dig for evigt. Linda. Det var en masse brug. Tak, min pige. Må jeg få lidt portvin op til min datter, så jeg kan skåle med hende. Må jeg få lidt portvin op til min datter, så jeg vil gerne skåle med hende. Send noget portvin op til min datter, så jeg kan skåle med hende. Du har fået noget respekt! Fanden var altså kendt noget lignende. Hvad fanden kommer I på? Hvad? Er det min?
skyld, at jeg har fået sådan nogle talentløse unger. Jeg har bare aldrig helt forstået, hvorfor du gjorde det. Jeg har aldrig rigtig forstået, hvorfor du gjorde det. I var ikke mere værd. Det er sin sag at være toastmaster her i aften. Jeg må indrømme, at jeg har ikke prøvet det før. Jeg er dybt berørt af situationen. Jeg tror, vi alle sammen er. Jeg betragter det nu alligevel som min ansvar at følge denne middag til dørs. Jeg skal foreslå tans og musik og café i de tilstødende stuer. Værsgo. Jeg har hentet bilnøglerne og lagt dem på plads. Det var godt, at jeg havde et glas vand. Jeg skal ringe efter en læge. Christian? Er du okay? Kom. Kom. Kom her. Så. Sådan. Pia. Jeg så. Pia, min søster er her. Jeg elsker dig. Christian. Jeg savner også dig. Skal jeg tage med? Jeg skal afsted nu. Kom her. Du ved nok, jeg gjorde noget.
Men det gjorde du måske også. Hvad for noget? Nej, ikke noget. Hvad hedder det, Christian? Kan du ikke lige komme herind, fordi Michael er væk? Hvad sker der? Hvad laver han? Jamen altså, Michael er væk, og hans kone sidder nede på mit værelse, og ikke løbet flip, hun sidder i tud og muligt. Hvad er? Er der fest, er det ikke? Nej, det tror jeg ikke. Det skal du tænke på. Nej, de er alle sammen gået i seng. They all went to bed. Ja. Jeg skal have nogle glas. Nej, hvor er Michelle? Ja, hun er oppe hos Kim, tror jeg. What? Folk, vi sover lidt i de forkerte senge, ikke? Ah, det gør vi ikke. Vel, min skat? What? That we don't well, min skat. Yeah, we don't what? We don't sleep in the wrong beds. Do we well? Jeg har et glas til Christian. Har du et glas? Nej, jeg skal også have et glas. Bare det ikke er en ulækkers glas. Jeg sagde, at du skulle gå ind. Hold kæft, sagde jeg til dig, mand! Jeg sagde til dig, mand! Hold din kæft, mand! Bare læg det der, mand. Er det godt? Du ser aldrig dine børnebørn igen, mand. Du ser dem ikke mere, eller med, far. Den er ikke en familie, mand. Den er kaput, mand. Bliv liggende, siger jeg til dig. Bliv liggende, siger jeg til dig, mand. Det var mig, der ringer på, du. Det er Michael, mand. Ha ha ha!
Jeg ved ikke, Michael. Kom væk! Bare fordi jeg godt vil starte dækken, så det er så rart. Ja, men det er jo heller ikke det værste, man har. Morten, tænker du noget? Nå, slut. Hun er der frisk. Så er der jo nogle spejlinger. Hvad er smidt i koffer? Godmorgen, Græsser. Hej, godmorgen. Så er jeg krøder, du. Godmorgen, godmorgen. Hvor fanden er Leif henne, mand? Der er der jo, min dreng. Hvordan går det med på ryggen? Michael, hvor får du krøllet dit tøj henne, hva'? Næstved. Hold nu op, mand. Ja, ja. Sorry, det kan jeg godt lide. Har du lyst til at tage med mig til Paris og bo? Ja. Du sidder og bærer på servitriserne, mand. Hvad fanden laver du, mand? Hva? Nu kæft, du kan ikke spise din mad, ikke? Jeg kan da bare spise det franskbrød der, hvis du... Hold nu kæft! Ja, ja, ja. Godmorgen. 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 Jeg ved godt, at det er et upassende tidspunkt nu her midt i jeres morgenmad, men jeg skal prøve at gøre det så kort, som jeg nu kan. Jeg vil bare sige, at jeg ved, når I nu om lidt samler jeres ting og tager hjem, så er det sidste gang, jeg ser jer. Jeg forstår også nu, at det, jeg har gjort mod mine børn, det er utilgiveligt. Jeg ved godt, at alle I, der sidder her omkring bordet, især mine børn, vil hade mig resten af livet. Men jeg vil lige sige til jer, at I altid vil være mine børn, og jeg har elsket jer og elsker jer. Uanset hvor i verden I befinder jer, og eller hvad I foretager jer. Til dig, Christian, der vil jeg sige, det var godt kæmpet, min dreng.
fint nok, far. God tale. Godt gået. Men jeg tror, du bliver nødt til at smutte noget, ikke? Så vi kan få noget morgen. Ja, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja. Kom, vil du? Kommer du med? Ja, jeg sidder. Ja. Ja, nej.